Hej og velkommen til. I dag der skal vi ind og spille Fortnite, og det er simpelthen sådan, at Mac'en den er kommet tilbage. Men den er ikke tilbage, ligesom den var i sin tid. Det er nok meget dejligt. Eller den kan nok nogen af det samme, sådan som jeg forstod det. Jeg har ikke spillet endnu. Jeg har bare lige set et par videoer med det, og så tænker jeg så, må jeg opdage resten selv. Men de spawner kun to steder lige pt, fordi det ene sted, den er blevet fundet, så kan være, og det er Pleasant og i Corny. Og så spawner der vist en der i starten af game, som man kan klippe på mappet. Og jeg tror ikke, der spawner en der igen. Så det vil sige, lige pt kan der kun være to mechs i et spil, og når den bliver destrueret, så spawner der ikke en ny. Det var det, der var rigtig frustrerende ved det førhen. Det var, at ja, altså, du er aldrig sikker. Så kunne du lande i den og springe den i luften, og så ville der spawne en mere i løbet af et par sekunder. Eller et par minutter eller andet. Og det er det, der er frustrerende. Pludselig har så meget liv, så de var der hele tiden. Det var virkelig irriterende. Nu der er der kun to af dem, og de spawner som sagt ikke igen. Tror jeg ikke. Jeg går ikke ud fra, at de gør det. Og hvis de ikke gør det, så allerede der, så er det egentlig meget bedre. Fordi så skal man kun nakke to mix i pt. Det kan godt være, at det bliver tre eller fire eller fem. Jeg ved ikke, hvor mange af de her stationer der er. Ja, men lige pt er det kun to. Ja, yeah. Nej, den når jeg ikke den gang. Ved du hvad? Jeg har en turret. Okay, så tager jeg den da. Okay, den har kun 900 HP. Og jeg havde ikke 1500 eller sådan noget sidste gang. Så det er også en nerf. Han. Okay, lidt frustrerende er det måske stadigvæk. I guess. Altså, de havde alle muligheder for at lande i den. Kan man sige. Nu er der jo egentlig også både shockwave launcher, der grappler og... Det havde været fedt, hvis der havde været boogie bombs nu. Det kunne det godt have været. Det havde været nice. Så man kan drille folk og sad i. Jo. Galt er mange emotes, der er locked. Det er da helt vildt. Okay, tager jeg ved der. Ved du hvad, hvis den går i stykker, så går den i stykker. Kom an. Bring it. Bring it. Kan den lige blive ikke usynlig? Mate. Ja, tak. Og så... Det er ligesom om, at det... wait. Zombie rammer mig. Det kommer det så langt ud, det her. Ved du hvad? Det er ligesom om, at det fungerede ikke så godt. Wait a minute. Wait, det er hacks, det her. Fortsæt den bare rundt. Wait, what? Så behøver man ikke have en duo til at styre den. Det er smart. Nu skal jeg bare lige kunne se en. Her hygger vi da rigtig meget. Hvor er ham, der han har der? Jeg kan bare ikke se en skid, det der problemer. Let's go! Det kan godt være, at det bliver lidt i længe, det der måske. Jeg kan godt forstå, folk... Altså, jeg er heller ikke besynderligt glad for det her. Indrømmer mig det gerne, men nu sidder vi lige her og hygger lidt. Ja, jeg er lidt fucked her. En god charge og ingen mats. Ja, selvfølgelig. Ja, ja, det er klart, det er klart, det er klart, det er klart. Det er klart. Det var det, Mads. Så han hopper bare ind igen. Det er selvfølgelig... Ja, super. Yes. Fedt. Vildt skudt. Yes. Very nice. Så holder han væk. Først hopper han bare ind igen. Nå. Ah, nej! Nej! Wait. Hvorfor virker han shotgun? Hvorfor virker min shotgun ikke? Wait. Det kan være, at jeg ikke har bindet til en knap. Wait, der... Wait, der er ikke den samme. De rammer til gengæld pisse dårligt, men altså. Sniped. Vi kommer tilbage. Det var lidt en kaotisk start. Jeg ved ikke, hvordan jeg ikke døde. Status.
begge mixer døde. Men begge den ene spawn er inde i zonen. Så nu skal vi se, om de spawner igen. Jeg tror det ikke. Ja, den spawner igen. Hvordan rammer det der mig? Jeg kan ikke ramme ham mere. Jeg tror, der er en kant for. funnies. Der kommer big pumpen. Hvorfor er det alle har på big pumpen ud af mig? Nogle games her. Nej, for han... Jeg forstår ikke, hvordan alle finder big pumpen, men aldrig mig. Okay. Vi kommer da langt. Men det er jo ikke helt nok. Altså, jeg kommer ikke til at vinde en mic. Det kommer simpelthen ikke til at ske, fordi... Så skal det være sådan en, hvor sidste zone er der, hvor den spawner, og den så kommer til aller sidst. Ellers så tror jeg ikke rigtigt, det er sådan, så den er muligt. Nu vil jeg have en big pump. Spil. Jeg har åbnet 4 Adderup stik igennem der. Jeg fik 3 skar sådan. AUG, tror jeg det var. Please. Big pump. Big pump. Okay, teamings. Jeg styrer. Okay. Du har dem. Go, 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 go. Jeg vil ikke, hvis jeg sætter marker eller eller andet. Den er vej. Okay. Jeg skal bruge missilerne. Det holder jeg bedre. Ah, Ole, vi kommer efter dig. Du har ham. Ja, jeg tror, vi bruger missilerne. Jeg tror ikke, shotgunen virker herfra. To be honest. Han gør den jo risky. Go, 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 go. Du kan ikke gå ind. Vi er 2 ind allerede. Jeg prøver at komme ind. Ja, det er svært at stomme. Men kan du ramme lidt? Bare en lille smule. Sådan, du ramte ham. Let's go. Let's go! Wait, han blev der KS'et, tror jeg. Bare roligt, vi finder ham. Hvor er han? Den er vej. Nej, ikke den. Oh. Okay, vi scouter. Okay, han er herovre. Tag ham! Skyd ham! Ej, du rammer du. Jeg skulle have været ham, der skød. Let's go! Så er der en bærs. En anden brute bærs. Hvor er jeg? I'm out. Nej, han forrådte mig! Nej! Wait. Nå, okay, en blå pop. Jeg synes, det er lidt mærkeligt ud der. Nej, han forrådte mig! Efter alt det, vi vil igen! Det var den anden brute. Den gør ingenting. Nå, okay, så skulle jeg ikke gøre noget. Jeg gik i panik, fordi den anden brute kom efter os, og jeg tænkte, vi havde 150 HP. Ej, don't lock. Nu har jeg også prøvet team. Det er super. Det behøver jeg ikke gøre igen. Det var ikke lige det fedeste i verden. Jo, måske hvis jeg er den, der skyder, så er det nok så meget sjovt. Det er lidt ærgerligt, at ens rap ikke kommer på Bruden. For det gjorde den der sidst. Jeg er ret sikker på. Men det virker som, den gør det her. Jeg er selvfølgelig med. Ej, jeg havde set det, hvis det var rap der på. Okay, fair nok. Jeg kan godt bussen starte der, fordi jeg snakker med musmål. Ja, vi behøver ikke lege. Jeg har nok at lege med her. Nej, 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 nej. Ui, happy.
Den bliver faktisk heller her, den der. Der kommer Mr. Big Pump igen. Hvorfor har folk altid Big Pumps? Jeg forstår det ikke. Jeg finder dem aldrig. Der har man Big Pumpen igen. Nej, det er tredje gang, jeg fik dem der så lidt HP, men de har altid Big Pumps. Altid. Jeg finder kun en blå. Hvorfor kan jeg ikke få Big Pumps? Really? Altså, hvorfor? Jeg har lootet så meget. Det er hver eneste gang, jeg dør til med en Big Pump, fordi jeg har en blå. Og jeg har ramt ham meget i en anden tidligere fight, men fordi jeg har en blå pump, så skader jeg ham bare ikke så meget. Ja, det er frustrerende. Eller det er et fair game eller sådan noget, hvor jeg kommer i den dør på en anden tredjeplads eller sådan noget, fordi at de andre har en Big Pump, og jeg har ikke. Lidt frustrerende har det været. Ikke så meget, som jeg regnede med, fordi netop, altså jeg regnede med, at mixen var meget værre, end de er, og de er ikke så slemme. Det er nemmere at komme væk fra, hvis man bare har en bil eller en chokolade eller noget. Offspawn kan de vel lidt især. Ellers ikke sådan rigtigt. Men det er tænkt, jeg ikke får, nu lander jeg risky. Fordi, og så hvis jeg ikke får en Big Pump der, så er det så skam. Ja, det er boostende til sådan. Så noget siger mig, at nogen tog mækken og smadrede Ilkorni. Det er bare en sådan intuition, jeg har. Jeg skal lige få et semi-godt game mere. Jeg overvejer at sige, at jeg spiller indtil jeg får en Big Pump, men ja, det kommer ikke til at ske. Så det er begge i dag. Altså, med mit held, så er det særligt, at jeg var first try'en med en NPC, bare for en Big Pump, og jeg ikke har fået et våben fra en NPC, sådan day 2 i den sæson, tror jeg. Feel scammed, man. Wait, den rammer igennem. Jeg kan ikke være død. Det var slet ikke sæt på. Okay, så den skadede igennem bygninger eksplosionen. Det mener jeg ikke, den gjorde før. Jeg kan lave en lille charger. Meget fleksibel mech. Okay, kom igen og har first try, tror vi. Ikke så godt sådan der, selvfølgelig. Fair nok. Okay, det var mystisk. Altså, what? Okay, det har jeg ikke prøvet på i sådan en situation. Jeg har prøvet sådan off-spawn, at man måske lige har skudt hinanden begge to samtidig. Jeg har aldrig prøvet det sådan så late. Nå, så du har en anden plads, fordi jeg skød åbenbart ham, før han skød mig. Selvom, gik nu mere. Ja, delt anden plads, I guess. Så er der ham der vandt, som... Altså, jeg er ikke fortjent at vinde, fordi jeg ikke lavede en skid det game der, men det gik bare rundt og prøvede at løfte en Big Pump, men det kunne jeg stadig ikke finde nogen steder. Jeg skulle måske upgrade det til en, men hvis alle andre kan finde dem, så burde jeg også kunne. Og selv når jeg lander risky, så er det der heller, ikke? Så var det spillet havde mig. Nå, vi vandt ikke i dag, det er sgu også ligegyldigt. Det handler bare om at prøve de her mix, og om jeg ikke kan vinde med mixene, så gør det ikke så meget, at jeg ikke lige vandt. Hvordan hvis det var sådan ligesom sidst, hvor jeg bare spawner over alt, så ville jeg nok godt have et win i den, men det behøver altså ikke, som de er nu, fordi ja, yeah. Jeg synes, det er meget balanced. Se, de er stadig strong, men det med, at de kun kan spawn sådan to bestemte steder lige pt, og der ikke kan være mere end to på mavet ad gangen, og de ikke har så meget liv, og ja, yeah. Og nu det kan godt være, det er værd i duo-trio squad, så man kan både styre og skyde samtidig noget mere. Det ved jeg ikke, det er ikke prøvet, det må jeg prøve senere, en gang folk er lidt friske. Men ellers så tænker jeg, så det er det for i den her gang, og så, ja, yeah. Nu har jeg prøvet at sidde i mech. Jeg kommer nok ikke så meget til det fremover. Måske lige lidt, men ikke ret meget. Så ja,
jeg er ikke stor fan af dem. Det er jeg simpelthen ikke. Men det var sjovt nok lige at blive mindet om, hvor frygteligt det var at spille i sæson 10. Var det ikke sæson 10? Jo, tror jeg. Ja. Jeg skal ikke snakke mere. Hvis du kunne lide videoen, så må jeg meget gerne smide den her video like, og så abonner på kanalen, hvis du står pris på, og så må jeg have en rigtig god dag. Bye bye.